så er jeg kommet til Smilets By i Aarhus. Det sjove med mit forhold til Aarhus er, det er, at jeg altid har over i positive affærer, enten i forbindelse med netværk, salgsmøder eller som i dag, hvor jeg skal designe eller lave kravsbækken til Snevagtens IT-platform 2.0. Jeg har i dag en 2-dages session, altså i dag fredag og i morgen lørdag, med Modify Solutions, hvor vi skal kravsbække Snevagtens IT-system. Den her kravsbæk, det er den, der skal udarbejdes til på baggrund af, så det skal vi se, hvordan fremtiden bringer. Jeg har taget familien med, de kommer senere. Natalie er jo med i firmaet, og hun sidder rigtig meget på den her computer og styrer bæksen internt, så hun er jo med til at lave den her kravsbæk. Og så har vi taget Natalies søster med til at passe Nessa, sådan så vi er samlet her i dag. Det bliver et fantastisk weekend. Jeg står her med Molslinjen i baggrunden og er ankommet. Nu skal vi i gang. Så følg med i dagens afsnit, det bliver spændende. Så er vi kommet frem til Comwall her i Aarhus. Det var en dejlig kort køretur nede fra havnen. Vi er kommet med mødelokalet, hvor vi sidder sammen med Amalie, Jonas og Lasse fra Modify Solutions, hvor vi skal designe Snevagtens nye IT-system, eller i hvert fald kundeplatform, kundeportal, kald det hvad du vil. Vi bliver klogere over de næste 2 dage. Så følg med, vi tager lidt highlight til at få mødet her, så opsummerer jeg undervejs, og så laver vi en afslutning lidt senere på dagen. Og i en senere video skal I nok se, hvad der kommer til at foregå lidt videre processen. Det er spændende. Jeg har brug for at vide, at vi når i mål med opgaven. Det er meget sådan, jeg er sådan her personlighedsmæssigt. Jeg har ikke brug for at vide, om du lige synes, det skal være grønt eller hvid kodelinje, du skal skrive i. Det her det er jo også for at starte en proces, hvor I nemt kan lave det her system. Mm. Så der er selvfølgelig en grund til, at I skal lave kravspækken. Det er fordi, jeg også regner, at vi skal lave opgaven. Men ikke sagt, at det er bare til selv på. Nu snakker jeg ikke når vi går i gang med at bygge det her, så er det jo også fordi, det er ret væsentligt for firmaets fremtid. Fortsætte drift og succes. Ikke, så det er jo heller ikke det er jo ikke lige et område, jeg kommer til at sige, at vi skal spare 5 kroner her. Mm. Og den her del af processen, det ved jeg er vigtigt. Så det er også den, jeg har fokus på. Ja, alle processerne er manuelle, udover det her, at de lige kan taste nogle ting selv og sådan noget. Ikke? Og så taster de kunden de her oplysninger ind. Og uanset hvad, så bliver det sådan set bare til et lead, der skal mødes ud i et tilbud. Leadet bliver til tilbud, det taster vi ind i 360, som er 360 Business Tool, som er vores CRM-system. Så taster jeg de her oplysninger igen. Så skal vi rette primære kontaktperson. Og det retter vi så her. Så til sidst skriver hun, og så bliver hun til en kunde. Og så skal hun oprettes. Nu skal Lise Jørgen oprette sin kontrakt. Get Accept er kommet ind i det er processen her, når vi sender tilbuddet. Der er der lagt et system mere ind her. Der er alle systemerne har en API. Mm. Men jeg taster jo hver sted nu. Jo tidligere processen fejlen kommer fra vores side af, jo mere forfølger den så også ned igennem. Mm. Så når vi laver en fejl et eller andet sted, så bliver bare ved. Når vi skal rette den, og vi skal rette den hele vejen tilbage, så giver det faktisk ret meget arbejde. Så det, vi prøver jo at være rigtig skarp heroppe. Nu skal vi have et CVR-nummer på, det har vi også i tilbuddet. Og vi skal også have et CVR-nummer inde i 360, så skal vi trykke på hen regnskabsdata. Har de nogen penge, kan de betale os regninger? Lalalala. Det er det firma, vi fakturerer. Det er vores kontaktperson, der har noget med regningen at gøre. Det er adressen på moderselskabet. Når jeg skal kalde ud til Snevær, så nu sner det i Aarhus. I dag, det er bare Vejdirektoratet. Er det også dit, eller hvad? Nej, det er Vejdirektoratet. Okay. Det er totalt lækker, Jeppe. Altså, vi snakker om hele vejret i hele Danmark, der er lukket. Ja. Sekund for sekund. Ja. Det der er i det, for eksempel, bare faktisk en lille del i det her. Hvis jeg skal lære dig at kalde ud for Snevagten, så skal du skal lære at kigge på det her billede og sige, skal der saltes eller ikke saltes? Jeg vil jo godt have, hvis man kunne lokke, hver gang jeg så det her. Ja. Jeg tog beslutningen om, at nu skulle der saltes. Så lavede den et, sådan så verden ud den. Lige der kan stå op og sige, udkald. Ja. Hvordan så verden så ud? Mit ERP-system skal overskrive CRM, men CRM skal også overskrive den modsatte vej, når jeg retter der. Så det er jo, det nyder vi jo rigtig godt af i dag, at vi er online i et masse systemer. Der er mange flere end det her, men det her det er jo bare sådan, det er jo daglig drift. Den vil jeg gerne fakturere. Så siger jeg igen, eksporter. Hvad er det, du vil? Eller andet. Det skal igen være mega nemt. Klik på en knap, bum, den til det, du gerne vil. Og så en tilbage-knap, hvis du gerne vil se hovedmenuen igen. 4 hovedkategorier. Økonomi, drift, kundeservice og brok. Nemt. Hvad er det, jeg vil? Jeg skal brokke mig. Brok. Vi skal lige så skrive det, som det er. Altså, ja. Eller et eller andet. Vi skal sikkert skabe barriere. Det er et kundeservice-system. Jeg har lige ringet rundt til kunder og spurgt, om de har det godt. Dem, der har det bedste, dem, der har haft en reklamation. Hvor jeg har løst den hurtigt. Hernede har jeg mulighed for at skabe noget værdi. Den første bot, det kommer til at virke hernede. Så det er jo det her, jeg
teoretisk set, jeg kan ikke finde ud af at klikke på brokknappen. Hvad skal jeg bruge den til? Så bum, skal det kunne stå hernede, jeg skal kunne snakke til den. Det er jo lige om lidt, så kommer det her. Så målet er ikke, at jeg skal kunne løse det hele i det. Menneskerne stadig er der, vi skal stadig have personlig kontakt. Kundetilfredshed kunne man godt smide herind, men nej, vi vil gerne ringe og snakke med kunden. Ja. Så mit mål er ikke at putte ting ind i systemet, for jeg er systemets skyld. Nu skriver jeg lige debit credit herop. For her så kunden jo kun sende, at de har betalt. Ja. Det fremgår over kontoudtoget, om vi har bogført betalt. Så kunden sidder og siger, jeg har fået en rykker. Faktura 31.327. Har jeg betalt den? Står der der, om du har betalt eller ej. Ja. Her kan du så lave en mulig grafisk lækker. Du kan alt muligt, og her er dit lille plads, mand. Og så har vi GPS'erne her. Men det kunne også bare være datatidslinje. Altså, vi skal lave GPS-dokumentation på den plads derinde, så kan man jo godt parkere på den her side. Og så, ja. Og så det geofence, vi laver, det laver vi på den anden side, så får vi ikke GPS-dataen, for den holder der. Ja. Det er sådan noget. Så manuel behandling. Vi kan ikke blive ved. Mm-hmm. Vi kan kun tage højde for så og så meget. Ja. Så nu du spørger, hvorfor har I kørt i nat? Det er fordi, du er glat. Det er det ene svar. Det andet svar er, det ved jeg ikke. Det er fordi, det måske var glat og måske snedigt. Jeg ved det faktisk ikke, og jeg ved faktisk ikke skid om, hvorfor fanden jeg er på arbejde i dag. I min verden er det altid en simpel og en besværlig måde at lave IT på. Så det kan vi jo altid vælge. Ja. Men ideelt set, så vil jeg godt have den selv gør det. Hjælpe video, ikke? Altså video her, ikke? Hvad viser den her, ikke? Ja. Video herude, ikke? Hvad viser den her, ikke? Der skal være de her, vi skal lære kunden det her. Ja. Hver gang vi laver noget for dem, og de ikke ved, hvad det er, så ringer de og spørger. Så video kundeservice, ikke hele tiden. Det er mulighed for. Små spørgsmålstegn, hvad er det? Video op, bum, så står jeg og snakker. Den gode IT-mand vil jo også præudfylde felterne. Mm. Altså, sådan lidt lækkert, ikke? Der er udfyldt med adressen, der er udfyldt med kortet. Her er kundens kort over pladsen, ikke? Sæt en prik der, hvor skaden er sket, ikke? Man kan godt lige gøre det her lækkert. Ja. Nok uden det store problem. Vi har det hele til rådighed, sandsynligvis. Men der, altså, den kan man gradbøje op og ned, som man har lyst til. Mm. Vi guider kunden videre. Så hvis det ikke var det her, så skal du det her. Ja. Jeg har også læst en kontaktformular et eller andet. Ja. Noget. Jeg tænker sådan meget sådan FAQ. Ja. Altså, giv svaret på kundens problem. Ja. Jeg synes, vi laver det mere kompliceret end det, tænker jeg. Du kan, og lige pludselig kan du snakke indkøbsportal, du kan snakke om indløst gavekort, du kan snakke om kundeklub, man, og jeg kan blive ved med at putte lort på her jo. For at få folk til at komme over på den her platform, hvis jeg vil. Men det er jo meget andet end bare kundeservice. Hæng op, skriv til os. Forslag til forbedringer. Vi kan godt begynde at tale nogle positive tanker til vores kunder, så der har også meget med at stille det her op, så det bliver kundemindet. Ja. Men den her klassikeren her, I salter for meget. Det er den, jeg bruger mest tid på hvert år. I salter for meget. Nu kører vi den her igennem med Natalie også. Hun er på vej hertil nu. Hun er lige ved at lande her. Fordi så skal vi køre det igennem en gang til. Yes. Og så tror jeg, vi bliver klogere. Ja. Så har hun også lige kommet sin mening. Det er det her, Natalie skal være med på. Mm. Det er det, der er hendes hjertebarn. Det er det der. Så bliver vi færdige med denne dags afsnit af Snevneuniverset. Det var jo et super spændende møde med Lasse, Amalie og Jonas. Og de store rammer for Snevagtens IT-system 2.0 til servicering af eksisterende kunder, de er ligesom lagt. Det er jo en spændende proces, vi går i gang med. Vi fortsætter faktisk i morgen. Der er I dog ikke med, men det er sådan set det her, vi foretager os nu. Det kører vi sådan set bare videre for at blive endnu mere konkrete i den proces for at kunne lave kravspecifikation til IT-systemet. Så nogle spørgsmål til det, jeg render lave smid med i kommentarfeltet, så tager jeg gerne en dialog om det, hvis der er det mindste, så bare skyd løs. Og tag den lige Lasse og Modified heroppe i opslaget, så hvis du sidder med et IT-projekt, du mener, du skal udvikle lidt på, så er de til at tage kontakt til. Og det er jo nogle geojyder, der forstår sig i at sætte sig i kundens sted. Vi ses. Ha' det godt.